World Powerlifting, eller VM i styrkeløft. Velkommen til Vejle-centret, hvor vi er med direkte i det, der hedder 100 kilo-klassen. Også velkommen til dig, Jøsta, som er arrangør af stævnet her. Det er jo det største VM nogensinde. I må være stolte. Det er vi også. Nu, det har vi arbejdet på i rigtig lang tid, det her, og vi har arbejdet rigtig hårdt på det også, og det er dejligt at se, at det kører, og det ser ud til, at alle er tilfredse og har det godt. Og ja, der sidder derhjemme og kender til styrkeløft. Det er jo ikke den store introduktion, og dem, der ikke har set det før, vi tager det stille og roligt hen ad vejen. Hvad er det, vi er i gang med her, Jøster? Ja, det er den første af de 3 øvelser, der findes. Det er knæbøjninger, eller squat, som det her på engelsk, på international. Og det gælder jo selvfølgelig om at få så mange kilo med sig som overhovedet muligt. Og det, som alle kan se, så tager man bare stangen på nakken og går ned på hook. Og der sidder 3 dommer, og der skal være flertal? Det skal der, ja. De skal bare ned under de skal ned under vandret med deres lår. Så og de ligger altså løfterne her, hvor vi er. Her kan vi se dernede. Det er squat, det er anden runde. Det er Andre Peters fra Frankrig, og de ligger altså og løfter i de her discipliner lige nu omkring 350 kilo plus minus. Det er fantastisk. Det er det faktisk. Maxim skal være fat i fra Rusland, og han har 355 kilo på stangen. 355 kilo. Og som man kan se, så fik han ikke godkendt hans første forsøg, så han er ikke presset endnu, men hvis han ikke får den her, så bliver han i hvert fald. Ved under vandret, 355 kilo. Og så er spørgsmålet, hvad dommerne siger til den. Det var godkendt. Vi kan se, at der er 2, der stemmer for, og en, der stemmer imod, og der er altså flertal. Det vil sige, at forsøget er godkendt. Så han er med i konkurrencen, ja. Detaljerne her, Jøster, hvor er det presset ligger? Ja, det siger sig selv, det er på benene, men hvor ellers? Det er selvfølgelig også i ryggen. I den nederste del af ryggen, det er klart. Men altså, når man kommer herop på de her kilo, så er det hele kroppen. Det er hver eneste lille bitte fiber i hele kroppen, der skal være med, for ellers kan man simpelthen ikke løfte så meget. Og man kan også se, at de kommer jo lidt sjovt ind, men det er altså ikke fordi, de har gjort noget, de ikke må, men de har en meget stram dragt på. Det har de, ja. Og så har de nogle stramme knæb ind på. Og de er selvfølgelig primært for at beskytte kanalen lidt og holde lidt sammen på den. Man skal jo ikke være ret meget ingeniør for at finde ud af, at det er det drejningspunkt, de har. Og det er der alle de der, ja nu har man skal ind og lave 370 kilo. Det er altså lige der, de skal bøjes. Så der er et enormt pres på dernede. Orhan. Pelikan Orhan med 350 kilo på stangen. Nej, 370. Undskyld, 370 kilo. Ja, så kan den jo godt blive tung. Ja, vi kan da også nævne her, at den danske rekord er 322,5 i den samme vægtklasse. Den klarer han ikke, den der. Nej. Der sker det, at han kommer lidt for langt frem på tæerne og står i stedet for at stå ude på hælene. Så får han presset frem på tæerne, i stedet for at få lidt overbalance. Og det kan man altså ikke. Nu ser vi jo her, at han er lige ved at tage den. Hvem er det, der bestemmer, hvornår hjælperne ude siden egentlig træder i kraft? Jamen, det er egentlig overdommeren. Det er egentlig ham, der sidder lige foran løfteren. Men det er klart, at de gutter, der står heroppe, de har prøvet det her i rigtig mange år, og de kan godt se, når det begynder at gå galt, og så griber de lynhurtigt ind og sørger for, at der ikke sker hverken manden eller dem selv noget. Så har vi Oleksi Rokoksi. Og hvad er han på? 3,75? 3,75, ja. Han var ikke langt nede, synes jeg, Jøster. Nej, det var han i hvert fald ikke. Hvad siger dommerne? Det siger også, at han ikke var. Den er ikke godkendt, nej. Kan vi se frem til en verdensrekord? Ja, det tegnede jo til det, inden vi begyndte, men vi var da ærlige om, at når ham, ukraineren her, han ikke får de 3,75, så tror jeg ikke, vi får den. Han skulle have haft dem der, de skulle have været helt vildt lette i første forsøg, og så skulle han have været på 400 eller der omkring i anden, og så op omkring verdensrekorden i tredje, og det ser jo desværre ikke sådan ud. Nu er han tværtimod, nu er han presset. Han har ikke fået hans 2 første forsøg godkendt. Og så skal han have hans 3 forsøg godkendt for at blive i konkurrencen. Hvis han ikke får den, så ryger han ud. Det er sådan, at man skal have godkendt minimum 1 løft i hver af de 3 discipliner. Og hvis man ikke får det, så må man ikke være med mere.
Christoph her virker mildt sagt motiveret. Ja. Ja, jubel fra publikum hernede. Det er jo sådan, at man har valgt at lave gratis entré til dem, der har lyst til at komme ned og se verdensmesterskaberne i styrkeløft. En flot gestus. Og det er simpelthen fordi, man vil have noget stemning i salen. Ja, det kom der her. Dominic Topinar and Steve McKenzie, please stand by. Nu har vi så en anden ukrainer, der er sådan, at hver land må stille med 2 løfter i hver vægtklasse. De må så kun stille med 11 mand i alt, så man egentlig har en i alle 11 vægtklasser. Men hvis man så ikke har en i den ene, så må man så stille med maksimalt 2 i en af de andre. Der har ukraineren så valgt at stille med 2 mand her, som begge to er med helt fremme. Han fik godkendt 73 i hans første forsøg. Nu prøver han så på 83 i hans anden. Og når vi kan se, hvad han hedder, så vil vi sige, at han er bare fra Ukraine. Det er en lille smule svær at udtale. Ja, den er ikke nem, den der. Men det var et godt løft. Men det var hans benbøjning, den så nem ud. Ja, meget, meget nemt. Meget ubesværet. We have Dominic Topinar from Germany. Dominic has asked for 208 kilos on the bar. Steve McKenzie, Jens Flot, please stand by. Flot benbøjning. Han er vel egentlig sådan fysisk natur lidt anderledes end de andre. De plejer at være lidt mere kompakte. Han er jo en forholdsvis lang fyr. Han er et lang atlet, ham her. Ja, han er en høj mand i 100 kilo klassen. Så han det er typisk med de andre. De er lidt lavere og lidt mere kompakte. Og selvfølgelig får man også ifølge vægtstangsprincippet. Når stangen den kommer lidt længere op på nakken og lægger benene bliver lidt længere, så bliver det lidt sværere. Så de er jo ikke ret høje, de her gutter. Hvad ligger de på? 1,70 meter i gennemsnit, og han er jo 1,80 meter. Så han er lidt atypisk på den her vægtklasse. Dominic Topinar. Det var der vel heller ikke den store vanskelighed i. Han løfter altså også 100 kilo mindre end de andre. Men altså derfor er det jo stadigvæk fantastisk. Og det er klart, at landene stiller jo med den stærkeste mand, de har i hver vægtklasse. Så det er et verdensmesterskab. Og det gør vi også selv i Danmark. Vi stiller med det. Vi har desværre ikke vores bedste løfter med. Han er skadet i 100 kilo klassen. Men vi har så haft vores anden og tredje bedste med i dag. Det gik ikke så godt for dem. Nej, den vender vi tilbage til. Det skal vi lige have. Steve McKenzie. 295 kilo. Ja. Der er også et stykke op til de andre. Ja. Den klarer han ikke. Nej. Steve McKenzie. The next lifter is Jens Flot from Sweden. Jens has asked for 305 kilos on the bar. Jeg tror godt, man kan fornemme smerten. Der kommer den. Ja. Der bliver han ramt af den. Ja. Der var muren. The ball is loaded for Jens Flot from Sweden. Så er det Jens Flot fra Sverige. Med 305 kilo. Den er heller ikke. Har de lagt for hårdt ud? Har de overvurderet deres udgangspunkt? Det er jo sådan, at det er VM det her, og når man stiller op til et VM, så skal man have hvert lille bitte gram med sig, for ellers så har man ikke en jordisk chance i det, når man kommer hen i slutningen af konkurrencen. Så det er klart, at de ligger ud så tæt på det, de egentlig kan, og så håber de ellers på, at de
får det med sig, men det kunne vi jo så se her, det gjorde han ikke. 305, vi kan da måske lige, Juster, hvad er verdensrekorden? Den danske rekord, hvad sagde du, 3.22? Danske rekord er 3.22,5, ja. Og verdensrekorden er 4.22,5. 422 kilo. 422,5. Jerrica Hagen. 320 kilo. Og han beder de højre magter om hjælp, men der var ikke noget at komme efter der. Nej, som sagt, de er helt derude, hvor man kører normalt efter at sige, at det første forsøg, det laver vi, så vi er sikre på, at det ved vi kan. Og anden forsøg, det ligger man helt op under det, som man tror og håber, man kan. Og så bruger man sit tredje forsøg på at opnå et mirakel. Så det... her kan man fornemme belastningen på menisker og korsbånd, og hvad der ellers sidder dernede. Ja. De ville de simpelthen ryge ud som projektiler, hvis der ikke var den bandage omkring. Det ville de nok, ja. Fin overskrift i avisen. Skudt ned af menisk i Vejle. Nick Solutki. 350 kilo. Hvordan deler de løftet ind, Jøster? Hvad er det, han gør som trin for trin? Jamen altså, det starter med, at man, som vi kan se, han gør her, så går man skal ordentligt ind under stangen og få den til at ligge det rigtige sted i nakken. Det er klart med 350 kilo placeret på sådan en forholdsvis tynd jernstang, den trykker, og den trykker rigtig meget. Så man skal først ind og have godt fat i den. Og man går så ind, man kan se, at han har rimelig smalt greb af hænderne. Det er for at opnå svejet i ryggen. Og den er godkendt? Den var godkendt, ja. Ja, hvis ikke man får svaret, hvad sker der så? Ja, så vælter man jo forover, så at sige, ikke? Og man skal opnå det der spænd i ryggen for ligesom at kunne generere kraften fra benene op igennem ryggen og op i stangen og få den op. Der kan man jo se, at det sker fuldstændig perfekt for ham her. Det er et totalt perfekt løft, han udfører, så han er glad. Teknisk veludført? Ja, fuldstændig perfekt. I morgen, når vi sender hernede fra, så er det jo de helt tunge drenge. Det vil sige, de må veje 125 op efter. Ja. Og dem kan vi også godt glæde os til. Nu skal vi glæde os over dem her, men lad der bare være en teaser på, at der kommer nogle kæmper i morgen ganske enkelt. Det er rigtig store drenge. Ja, den største deltager i morgen, han vejer 203 kilo. Han er 2,8 meter høj. Så det er en ordentlig bamse. Her er der 370 kilo på. Han klarer det godt. Skal vi lige have dommerne med? Nej. Desværre ikke. Nej, hvorfor er den ikke godkendt der? Jeg tror, for man kan se dommerne, når de underkender det, så rækker de sådan et farvet stykke, farvekort op i luften. Og når de rykker det røde op, som de gjorde her, så er det på grund af dybden, at han ikke er langt nok nede. Og det så den heller ikke ud til at være. Den så ud. Men det er jo igen, når man er helt derude, hvor man er på det yderste, man kan lave, at hvis man så ikke kan lave det, så vil man jo korte den lidt af. Og det er nede i bunden. Altså, det er dernede, hvor man vender den. Det er dernede, der går ondt. Der gør det rigtig ondt. Orhan Belician med 370 kilo. Ja, der kan man se, i hans sidste forsøg, der prøvede han også på 370 kilo, og det var den, han fik en lille smule overbalance med. Jeg kom lidt frem på tæerne stå i stedet for, så kan man ikke få kraften fra benene og ryggen til at lave den der opadgående bevægelse, man skal have. Så nu ser man er heldig den her gang at få. Klarer han ikke. Han er langt væk. Ja, det er han. Langt væk. Ja, det var han simpelthen bare ikke. Det var han bare ikke stærk nok til at lave. Nej, han magtede den ikke. Nej, det gjorde han ikke. Der var ingen tvivl om, at han havde den rigtige position den her gang. Og nu sagde du just indledningsvis, at det var jo en del af konkurrencen. Hvad skal de mere igennem? Den næste disciplin, det er bænkpres, hvor man ligger på ryggen på en bænk og tager vægten ud på strakte arme, og så sænker den ned på brystet og går op igen. Det er jo en øvelse, som de fleste mennesker kender, hvis man har været i et motionscenter, at man ved, hvordan man udfører den.
Og så den sidste disciplin, det er dødløft, hvor stangen bare ligger på gulvet, og så skal de så bukser ned og samle den op og lade den hænge lige fra armene. Hvordan er de opsamlet omkring et tons? Ja, gør det. Nå, lad os så få den her. Meget spændende forsøg i virkeligheden. Han er meget presset nu. Meget presset. Han skal have den på 375, og det får han. Den går ud. Jo, hvad siger dommerne? Den er godkendt. 375. Man fornemmer en svag glæde. Der er langt hjem til Ukraine, hvis han ikke har haft nogen forsøg godkendt. Fokus i de blodsprængte øjne. Og så er det altså lige før. Ja. Ja, man kan sige meget, just der vil selvfølgelig også være en masse, som ikke kan lide det her form for sport, som får alle fordommene bekræftet. Men der skal altså ud over noget fysisk styrke, også meget mental power til at komme over det punkt der, hvor han er lige ved at dø. Ja, det skal der. Helt sikkert. Og der er jo ingen tvivl om overhovedet, at han kan nemt lave de 3,75, som han starter på, og som han så desværre skal bruge 3 forsøg på at få. Og det er klart, at den der psykiske barriere, man får ved ikke at kan løfte første gang, at så tænker man bare, hvad pokker, hvad går der galt her, og har jeg gjort noget forkert i opvarmningen, eller får jeg forkert fat i den, eller hvad sker der? Ikke også? Det er klart, at det gør rigtig ondt at komme hen over den, når man så får sit andet forsøg underkendt også. Så. Han er energisk, vores ven her. Jeg er lidt nervøs for, hvad der sker, når de så dragt med ham. Ja, det så sgu nemt ud, det der. Det så rigtig godt ud. 380. Men desværre bliver det underkendt. Den tror han ikke helt på. Nej. På dybden igen. Prøv lige at forklare på billedet her. Hvor er det dybden kikser? Dybden oversiden af låret. Den skal være helt op på hoftepunktet. Den skal være længere nede end oversiden af knæet midt på. Ja, her var vi i bedste fald vandret. Ja, altså den er meget, meget, meget tæt på. Den er hårfin. Ja, det er den. Men det er klart igen, når det er et verdensmesterskab, så kører man så tæt på, som man selvfølgelig overhovedet kan. De går ikke længere ned end højst nødvendigt. Så har vi 3,87,5 på. Så skal vi have ham med navnet igen. Okay. Fra Ukraine. Skal vi forsøge os med det? Du må gerne, Gösta. Vyshnytski. Oleksiy Vyshnytski med 387,5 kilo. Og med det navn skal der være en vel ondt. Den går ondt. Han slås. Det er godt hentet. Så er spørgsmålet, hvad dommerne siger. Den er godt hentet. Var det flot, var? Det var virkelig noget styrke fra dybet, der blev gravet frem. Ja, det er helt sikkert. Det er helt ufatteligt, at han kan redde den, hvor han begynder, man kan se, når han kører op nu igen. Ja, fordi han er jo død. Ja, og så kan man prøve at se, hvordan han står og vakler frem og tilbage for at finde den rigtige balance i stangen. Lige præcis. For at kunne generere kraften op i den. Ja, det er godt kæmpet. Prøv at se igen. Der dør manden. Og så kæmper han bare videre. Man kan også se på, om man bliver glad for det. Det er færdigt. Ja, så er der jo foreløbig en lille pause her, Gösta. Og hvad? Hvis vi skal lige summere op på stillingen. Ja, så må vi jo se i øjnene, at vi har jo selvfølgelig, hvis man ser på resultattavlen som den er nu, så har der jo været nogle gutter inde og løfte før i dag, altså B-gruppen, så de vil jo være foran, fordi de har lavet alle 3 øvelser. Men ellers så var det jo den sidste mand her, vi så fra Ukraine, som ligger i spidsen med 387,5 kilo i benbøjninger. Og helt klart den tungeste ben i 100 kilo klassen i dag. Og så er der en bulgarer, Kristof, på anden pladsen, 3,75. Og en ukrainer mere, Maxim Barkatov, med 3,75. Så de ligger meget tæt på hinanden. Det er kun 12,5 kilo, der skiller 1, 2 og 3. Så er der et lille spring ned på fjerdepladsen på 355 kilo til en russer. Det er ikke ret tit, de plejer at ligge over rundt dernede, men det gør de så her. Men altså, der er også 2 øvelser endnu til det, og det kan godt... der er meget, der kan ændre sig, inden vi kommer så langt. Det er helt sikkert. Men altså, Gösta, lad os lige samle op på, at der er 46 nationer tilmeldt det største powerlifting, styrkeløfting, VM-stævne nogensinde. Ja. Er det fordi, det er en sport i fremgang, eller fordi det har fundet sit sande jeg? Nej,
Altså, det er i hvert fald helt sikkert, at det er en sport i fremgang. Det er der ingen tvivl om. Det bliver større og større for hvert år, der går. Men det er også helt typisk for de andre gange, vi har prøvet, og nu er det første gang, vi har arrangeret et senior mænd verdensmesterskab. Vi har arrangeret i Danmark, har vi arrangeret masters og kvinder og bænkpres før også. Og de gange, vi har gjort det, har det været rekord hver gang. Og det er jo selvfølgelig, fordi der er mange mennesker, der gerne vil til Danmark. Og vi har et godt og fint og velfungerende land her, ikke også? Og det er helt typisk, at vi ligger også utroligt centralt. Det er nemt at komme hertil. Det er jo sådan, at vi har haft 2 danskere i konkurrence her tidligere på dagen. Jeg kan høre, der siges noget til mig desperat ude. Der er meget larm i salen med techno, power og rytmer og det hele. Ja. Jeg ved ikke, om vi måske kan finde dem frem. Hvor langt er de bedste danske løftere i denne her klasse i virkeligheden fra toppen? De er et godt stykke vej fra toppen af. Det er desværre. Altså, vi kan sige, hvis vores bedste mand havde været her i dag, så havde vi kunne med lidt held komme i top 10. Ikke også? Og det er fint nok. Det er fint for os. Det er det bedste. Ja, her kan vi lige se et af de danske forsøg. Ja, her ser vi Kim Dahl. Kommer fra Tårnby. Som det gik jo desværre sådan for begge danskerne, at de ikke fik nogen forsøg godkendt. De fik ikke nogen af deres 3 benbøjninger godkendt, så de er desværre ikke med mere. Men hvad er det, der gør det? Altså, er vi ganske enkelt ikke stærke nok? Er det teknikken, der halter lidt? Jeg mener, hvorfor er belgiske badmintonspillere ikke så gode som de danske? Der er mange elementer, men hvor er det, der mangler lidt? Jamen, lige hvis vi taler om Kims benbøjning her, så tror jeg bare, han kører jo ligesom alle de andre deltagere også på kanten af det, han kan overhovedet, ikke også? Og han skulle bare lige have været, en halv centimeter længere nede, så han fået den. Men det synes han så ikke lige, han kunne komme der, og det er jo så... Det er jo ærgerligt for Kim først og fremmest, men det er da også ærgerligt for Danmark, det var, at vi ikke har nogen med i konkurrencen længere her i 100 kg-klassen. Her kan man så lige... Vi kan også tage løftet sådan detalje for detalje. Kører man jo knæet lidt fremad, og det er så Kjeld Ingerslev, vores anden danske deltager, vi har her, som desværre røg samme vej. Man kan sige 6 forsøg, og ingen af dem godkendt. Det er jo ikke så godt. Nej. Det er jo ikke andet at sige til det. Er skuffende for dig som arrangør? Ja, helt sikkert. Men altså, det gælder jo også, både mig som arrangør, eller også som arrangørgruppe, og landshold og landstræner og alle mulige andre. Vi ved jo godt, at det er BM på hjemmebane her, og det er jo klart, at vi vil gerne præsentere os alle sammen på den absolut bedste måde. Og det er nok lige kommet til at ramme dem her, at de måske har fået lidt for meget meldt på, at de... Så det er jo ærgerligt. Det er jo synd, at vi ikke har nogen deltagere i 100 kg-klassen mere. Men der er stadigvæk deltagere deroppe, som skal ud og have fordelt nogle guld, sølv og bronzemedaljer. Der bliver muligvis også sat en verdensrekord. De skal jo videre i konkurrencen. Den er vi tilbage med lige om lidt. Vejlecentret til verdensmesterskaberne i styrkeløft eller powerlifting, og for nye seere, der dumper jo nogen ind hele tiden, så kan jeg da sige, at det er det største verdensmesterskab, der nogensinde er afholdt. Jøster Petersen her er arrangør af det, leder af det, og der er 46 nationer tilmeldte. Det vi skal i gang med nu, Jøster, det er jo bænkpres. Alle dem, der har været en tur forbi helsecentret bare en enkelt gang, har prøvet at lave den der, hvor man lige støder op. De drenge, vi skal se nu på 100 kilo, hvor mange kilo kan vi forvente, de ligger og løfter? Mange. Rigtig mange. Det bliver helt sikkert op omkring... det bliver igen op omkring verdensrekorden igen. Så Hvad er verdensrekorden? Ja, den er 2,66, tror jeg. 2,66? Ja, 2,66 på verdensrekorden. Så det bliver der omkring, vi lander. Og det er mange kilo for en 100 kilos mand. Og det er jo kun en del af det med bænkpres. Der er flere forskellige discipliner. Lad os lige se på den aktuelle stilling, som den ser ud lige i øjeblikket. Musnitski, ham med det svære navn. Ja. Forløbig op på 387,5. Ja. Og han har jo en vægt på 99,1 kilo. Og så kan man ellers se derned af, hvordan de ligger. Hvorfor er det, at vi lige nævner vægten, kropsvægten? Jamen, den er jo fordi, at hvis det skulle ske sådan, at man er lige hen ved enden af det her, så er det kropsvægten, der er afgørende. Den har den laveste kropsvægt, er simpelthen ham, der vinder. Så det er noget vigtigt, hvor meget man vejer. Og de har jo allerede været i gang med den disciplin, der hedder squat. Ja. Og for nye seere skal vi måske lige friske op på, hvad det er, det går ud på. Ja, det går ud på, at man simpelthen tager stangen på nakken, og så går man ned sådan ens lår, oversiden af låret og under knæet, og så skal man bare rejse op igen.
Og det er jo en tredelt disciplin, kan man sige. Hver løfter må vel have sin favoritdisciplin. Hvis man er god til det her, er man så lidt sværere i styrkeløft, eller undskyld, i bænkpres, eller hvordan hænger det sammen sådan? Altså, de gutter, der er her, de er gode til alle tre ting. For ellers er de ikke her. Men typisk for almindelige mennesker, ja, så er man god til en eller to af disciplinerne. Typisk er man enten god til bænkpres, eller også er man god til ben- og dødløft. Men dem, der er her, de er gode til det hele. Der er ikke... der bliver løftet helt igennem. Det skal man, når man skal op og slutte med en total på omkring lige knap 1000 kilo, eller måske endda lige over, så skal man være god til alle tre ting. Og her kan man også se løftedragten, som vi har snakket om, hvordan man er ganske enkelt spændt op til lir. Ja, altså det er en ganske almindelig, ligesom man kender fra vægtløftning, er også en trikot, men den er så sygt i lidt kraftigere elastisk materiale, som gør, at man holder lidt mere på sin lyske, selvfølgelig først og fremmest, men også, at man får en lille smule hjælp i stoffet, af stoffet. At den virker simpelthen lidt ligesom en elastik, når man går ned i knæet. Og så har overdommerne lige nævnt, at der er 2 minutter til bænkpres konkurrence starter. Nu ser du vægtløftning. Hvis de her gutter, de røg over i en regulær vægtløftningskonkurrence, hvordan ville de klare sig? De har ikke en chance. Ikke en chance? Nej. Hvorfor? Jamen, fordi vægtløftning er en rigtig god sport, og mange af dem, der dyrker den her sport, kommer fra vægtløftning af. Men styrkeløft, det som enhver kan se her, det er ren, rå muskelstyrke og ikke ret meget andet. Hvor vægtløftning er meget med smidighed og teknik og hurtighed. Så der er ikke nogen af dem her, der er sådan rigtig, rigtig hurtige. Og her så vi lige ukraineren, der bliver båret ned, og det var fordi, at han skulle have godkendt sit tredje og sidste forsøg. Han startede jo på 375 kilo. 375, ja. 375, den skulle godkendes for at kunne komme med videre i konkurrencen. Ja. Hvor meget er det her mental styrke, hvor meget er fysisk styrke? Der er rigtig, rigtig meget mental styrke i det her. Det er der slet ingen tvivl om. Fordi hvis man er på det her plan og er med til et verdensmesterskab, så skal man være 100% fit. Og man skal være klar op i hovedet, og man er bare på. Og hvis man ikke er det, så kan man bare glemme det. Fordi så kommer der ham, der ligger bagved, så kommer han overhalet. Og så er de så småt ved at være klar derinde i Østrig, der er ved at være sat lodder på stangen, og vi skal altså i gang med bænkpres-konkurrencen. Og som nævnt, så er der altså mange mennesker, der har været i karambolage med den og har prøvet den en enkelt gang nede i motionscentret. Og det er jo nogle vanvittige kiloer, de skal op på. Ja, det er det. De starter jo et godt stykke på den anden side af 200 kilo. Så det er ikke for drenge, det her. Det er for mænd. Dominik Tupinar fra Tyskland. Og det er ikke for at forklejne vores egne danske løfter eller noget. Fordi de gør det rigtig, rigtig udmærket. Det er der ingen tvivl om. Men den danske rekord er 205,5 kilo. Og som man kan se her, så starter vi ikke ret langt derfra. Så vi kommer op... jamen der senere i konkurrencen, der kommer der folk, der starter på 240 kilo. 240 kilo, og det er altså lige knap 25 kilo mere end den danske rekord. 35 kilo mere end den danske rekord. Men her er der altså 190 bare til at blive varm på. Ja, sådan lige. Og hvis han klarer den, kan vi så regne en total ud? Så har vi i hvert fald en subtotal. Så tager man jo hans bedste benbøjningsforsøg, og så hans bedste bænkpresforsøg, og så lægger man dem sammen, og så har man en subtotal på det. Men altså 190 kilo, og det bør der ikke, og det er der på ingen måde problemer i. Nej. Bortset fra, han får nogen erkendt. Ja, hvad skal man sige, styrkemæssigt var det jo ganske ubesværet. Der var slet ingen problemer i det. Slet ikke nogen problemer overhovedet. Han får så de røde kort her igen, og det viser sig, at dommerne ikke synes, at han har lavet en pause. Det er sådan, man skal ligge ned i brystet, og så skal han ligge stille dernede. Ikke noget med tid eller noget. Den skal bare ligge sådan, at den har ligget helt stille. Lige et ganske kort sekund. Altså, at man simpelthen starter fra 0 næsten? Ja, lige nøjagtigt. Og det kan måske godt virke sådan lidt mærkeligt, men det er jo for at gøre konkurrencen fair. Og gøre, at det er lige for alle. At man simpelthen skal have den ned på brystet og stoppe den, og så skal man starte den derfra. Og her er det Steve McKenzie med 192,5 kilo. Og der var heller ingen problem med den. Man kan godt se, at han får så kun godkendt 2-1.
Og den ene dommer underkender den igen på, at han ikke synes, den ligger helt stille. Og det synes jeg faktisk heller ikke, den gør. Det vil sige, du er enig med kontradommen? Ja, det er. Hvorimod jeg synes, ham der var indført, der fik 3 røde lamper, eller 2 røde lamper, den var, synes jeg var god nok. Men nu er det jo ikke mig, der sidder deroppe og bestemmer. Nu er det jo de 3 herrer. Steve McKenzie her. Ser vel også efter omstændighederne ubesværet ud. Ja. Jarga Hagen. 197,5 kilo. Det er også typisk med sådan med den her disciplin, at det er også en disciplin, som folk kan forholde sig til, hvor det måske kan være lidt sværere med ben, at som du selv sagde, Claus, at alle har været i et motionscenter og prøvet det her. Og alle har prøvet at have 50 eller 60 kilo, eller måske endda 100 på at føle, hvor tungt det er. Og det er faktisk tungt. Men de her gutter, de har altså 200 på. Og her er forsøget godkendt med alle 3 dommerstemmer. Det så også nemt ud. Nick Tulutki. Og så er der altså 200 kilo på, mine damer og herrer. Og vi er først lige begyndt. Det er dobbelt så meget, som han selv vejer. I godt og vel. Og for at sætte tingene sådan lidt i relief også, så kan man sige, at det vil jo være det samme som at lave en armbøjning på gulvet. En god gammel gymnastikarmbøjning med en person op på nakken af en, der vejer lige så meget, som man selv gør. Det er ikke ret mange, der kan det. Det gjorde lidt ondt. Og hvad siger dommerne? 3 godkendte. Han får den lidt for langt ned på maven, ned mod maven af, så skal han lige have den korrigeret ind på vejen opad. Den er heller ikke så hård ved kroppen, den her øvelse, som benbøjninger var, vi så til at begynde med. Det er... Men altså modsat, hvad man skulle tro, at man kun bruger sine arme og sine brystmuskler, det gør man altså ikke. Når man er heroppe, så bruger man hele kroppen. Der skal virkelig genereres noget energi ude i... Og det kan man også typisk se på deres ben og på deres... Ja, de bruger virkelig hele kroppen for... Start! Det så nemt ud for Wozniacki. 205 kilo. 3 godkendte. Nu kører vi så forbi det der, den danske rekord. Den er lige nøjagtigt 205,5 kilo. Prøv lige at se der. Der var ikke antydning af anstrengelse til det. Nej. Han mener det seriøst i dag. Han vil virkelig være med. Så er der André Peters fra Frankrig, 210 kilo. Start! Ned og lægge stille. Det så heller ikke synderligt svært ud. 2-1. Der var igen en af dommerne, som har en modsigelse eller en indsigelse. Jeg synes godt nok, de er lidt skrappe i dag. The bar is loaded for Jens Flod from Sweden, 210 kilos. Så skal vi til vores svenske ven, Jens Flod.
99,65 vejer han, og 210 kilo ligger der på stangen. Fra dommerne siger start til det skal være udført. Er der nogen tidsgrænse der? Nej, det er der faktisk ikke. Altså, der er en tidsgrænse, inden han siger start. Man har 1 minut fra, at stangen er blevet forberedt og hældt de skiver på, man skal have på, til man skal have begyndt sit løft. Men det er jo typisk, er det jo heller ikke så fælt interesseret i at ligge der alt for længe, så de plejer som regel lige snart, de har fået det der startsignal, og så komme i gang. Det kan man jo godt forestille sig, hvor svært det er at ligge der på ryggen med 100 kilo i hver arm. Men nu for eksempel, når vi skal have fat i Orhan Bilikan fra Belgien, så fra hans 215 kilo, de er klappet ind på stangen. Der må højst gå 60 sekunder til han er påbegyndt løftet. Ja, det må der. Men magnesium kan sove selv. Hvorfor talkum på ryggen? Nej, det er magnesium, og det gør man for, og det er jo med til, og hvis der er lidt fugt, eller man har svedt, og det gør det jo selvfølgelig helt vildt meget, at man så ikke er glat på bagen, når man triller eller kører hen over bænken. Så smører man lidt magnesium. Det er også det samme, de har på hænder, for at fjerne fugten i hænder. At man ikke... Det så jeg nemt ud. Den blev desværre underkendt. Ja, man kan sige, selve kiloerne var der ingen problemer med, men... Overhovedet ikke. Han løfter så, efter dommerens mening, løfter han så numsen lidt fra bænken af. Det kan man se lige der, hvor han vender den i bunden. Og det må man ikke. Man skal have skuldrene og numsen i bænken og fødderne i gulvet. Det ser ellers nemt ud. Vil han mentalt gå videre til næste runde med en overbevisning om, at det klarede han faktisk? Ja, det tror jeg, for den var så let. Altså, den var så let for ham at få op, så det tror jeg ikke, at det vil være noget problem for ham. Det er jo værre, hvis man ikke føler, at man kan løfte den, eller så er det klart, at så kan det være svært at få sig selv hævet op. Så er der altså kommet lidt mere kød på. Ja. 235 kilo er der på stangen lige nu. Ja. Og han var lidt usikker i begyndelsen af sin squat. Der var ikke så meget usikker her. Hvad siger dommerne? Alle tre godkendte. Han var jo bagud med 2 underkendelser i sine 2 første squat. Men 235 uden at blinke. Der var ikke meget. Hvad kan vi forvente? Hvad kan vi håbe, han kommer op mod? Ja, vi er jo ikke færdige nu. Nu mangler vi jo lige et par gutter her på 240. Så jeg vil sige, at vi har 3 gutter, der ligger heroppe sammen. En russer, en bulgarer og en ukrainer. Hvad kan vi forvente? Jeg har nok forventet meget, meget tæt på verdensrekorden i hvert fald. Jeg kom vist til at sige, at det var 2,66 før, den kun 2,63. Så det tror jeg... Nu kommer det jo land på, om de kommer godt i gang her med deres første forsøg. Nu ser vi kan lure, om der kan være 23,5 kilo mere i Maxim Bakatov i forhold til verdensrekorden. Max skal du have. Der er i hvert fald mere i ham. Og det tegner godt for konkurrencen. Det var nærmest en eksplosionsagtig tilbagekomst. Skal jeg lige love for. Jeg kan også se her, at han går på 255 i hans anden forsøg. Det er kun 8 kilo for verdensrekorden, altså, og må ikke han kunne finde på at prøve. Og her har vi så Christoph.
skal vi sige, en karismatisk atlet. Moment. Come on. Start. Det er også klasse. Hvad siger dommerne? 3 godkendte. Ja. Det ser godt ud, det her, Jøster. Det ser ud som om, at der måske kan ligge 3 atleter og presse hinanden op i en verdensrekord. Ja. Så kan man jo ikke ønske sig mere. Nej, det er en helt rigtig udvikling. Det var lidt skuffende i den første øvelse benbøjninger, at vi ikke kom op omkring verdensrekorden, men så må vi jo gøre det her. Eller så må de jo gøre det her. Så hvad har vi foreløbig? 2 på 240 og 1 på 235? Ja. Slående lighed med Peter Aalbæk, som løfter dansk filmarv. Ham her, han skal som i gåseøjne bare ind og løfte 197,5. Giv luft. Start. Ja, det var ikke. Og godkendt. Men der kan man se, altså han har fået hans første forsøg underkendt, og så alligevel så går han ind og forøger vægten i hans anden forsøg med 7,5 kilo. Fordi hvis han ikke gør det, så bliver han hægtet af det samlede resultat, og så kan han ikke, så i stedet for at komme hjem med et eller andet, man ikke rigtig kan bruge til noget, så øger de alligevel væk. Men vi var også enige om, at det var en teknisk fejl, der gjorde, at han ikke fik den første godkendt. Altså ja. Styrkemæssigt var han jo på plads. Der var slet ikke noget galt med styrken. Det var ren teknik. Så skal vi have fat i Steve McKenzie, der øger fra 192,5 til 202,5. Ja, nu er vi alle 11 mand, for der er en over 200 kilo. Ja. Godkendt. Godt løft. Jeg synes, det er spændende at se, når de sænker vægten, at de ligesom holder igen. Hvorfor lader man den egentlig ikke sådan mere eller mindre bare falde, og så sparer kræfterne? For ned skal den jo nok komme. Ja, det skal den nok. Ja, men det er fordi, man gerne lige vil have en lille smule indflydelse på, hvor den lander hen på brystet. Og jeg tror også, der er mange af dem, de sådan vil gerne lige føle vægten, og sådan være sikker på, at man synes, at man har styr over den hele vejen ned. Hvis man har det, så vil man... Så det er jo psykisk, at så tænker man, så kan jeg også få den op igen. Og man kan... Men de har jo nogle enormt stramme trøjer på, som rent faktisk bevirker, at det ikke bare sådan... Altså, de trækker faktisk lidt i den for at få den ned. De er enormt stramme hen over brystet, og det virker lidt ligesom en... jamen igen med ligesom i benbøjninger med, at dragten den hjælper dem lidt til at løfte egentlig. Det kan man så godt synes, at det er måske lidt snydt, men man kan jo ikke tage fra de her gutter, at de er sindssygt stærke alligevel, så... Og de har dem også på alle sammen, så det er ens for alle, så... Tulutke her er gået fra 200 kilo til 205. Det er jo heller ikke noget problem. Next pickup from USA, Sean Hagen. John Ross for 207.5 kilos from the bar. Jens Blod, Oleksiy Vishniewski, please stand by. The bar is loaded for Sean Hagen from USA, 207.5 kilos. Sean Hagen gået 10 kilo op fra 197,5 til 207,5. Tager egentlig lidt større spring, end de andre har gjort. Ja, 10 kilo. Det gør jo meget med psykisk, at man føler, at man måske gerne have en vægt, man er helt 100% sikker på.
Der var i hvert fald ingen løfteproblemer. Hvad siger den tekniske del af det? Den var ikke så god, for der var 2 underkendte. Så igen, fordi dommerne synes, at stoppet nede på brystet, det ikke var længe nok. Det kan man også godt se her, det gjorde det ikke. Det var et meget kort stop. Reglerne siger, at der skal være et synligt stop. I gamle dage kørte man med, at der skulle være et sekund stop, men der er jo nogle mennesker, der er hurtigere til at få den til at ligge stille end andre. Og så nu har man lavet reglerne om, sådan at nu skal den bare ned og ligge stille. Skal jeg fat i Jens Flot igen fra Sverige. Som prøver på... Ja, han prøver vel på samme kilo som før, 210. Ja. Så er han åbenbart ikke helt født. Han havde så godt styr på den sidste, han tog øge. Nej. Så går han lidt på det samme igen, for nu har han i hvert fald. Den lå der i hvert fald stille, så vidt jeg kunne se. Men alligevel underkendt. Ja. Men for hvad? Ja, men den her gang bliver den underkendt for, at han ikke laver en lige udstrækning, tror jeg. Nej, det kan ikke være. Så må der være et andet. Så må der være noget andet. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Den må da i hvert fald ligge stille. Ja. Og jeg synes heller ikke, at de dømmer ham for et eller andet. Jeg synes, den er lidt ujævn i udstrækning, men så meget synes jeg rigtig meget. Nu begynder han jo at blive presset, vores svenske ven der. Nu har han jo 2 forsøg, han ikke har fået den. Og det er Wisniewski på 215. Han er altså også gået 10 kilo op. Det var der ikke nogen problemer i. Dommerstemmerne 2-1. De er hårde. Ja, det er meget, meget hårde dommerne i dag, synes jeg. Den så der endnu nemmere ud i hans første forsøg. Ja. The bar is loaded for Orhan Vilkan from Belgium. 215 kilos. Han er også lidt presset. Vilkan Orhan, ja. Han fik heller ikke hans første forsøg, så han vil nok gerne have det her. Kom, Olof! 215 kilo. Ned, stillestand, op, straks. 3 godkendte. Han skulle bare lige ind og bevise og sætte tingene på plads, at det ikke var, fordi han ikke kunne løfte hans første forsøg. Meget, meget flot løfte der. Der er slet ingen fejl på den. Den er svært at samle girlander med op til jul, sådan en dragt der. Det kan godt blive noget rod hen over stuebordet. Jeg skal også hilse dig at sige, at de er heller ikke ret specielt dejlige at have på. De napper helt vildt. Altså, det er sådan nogle atleter her, de har altså en smertetærskel, der går et godt stykke på den anden side af, hvad os andre almindelige mennesker har. Peters klarer ikke den der. Nej, gør han ikke. Han mangler lidt i venstre arm. Ja. Men som sagt, det er jo helt derude, hvor de virkelig er, de løfter alt, hvad de overhovedet kan. Og det er lige noget her i anden forsøgene, at de, som jeg sagde før, så starter man sådan rimelig lidt under, hvad man ved, man kan lave for første forsøg, og så går man ind på anden forsøg på det, som man håber, man kan. Og så bruger man sit tredje forsøg til at håbe på et mirakel, at man kan få 5 eller 10 kilo mere skrab sammen. Og det er nødvendigt. Det er nødvendigt i en konkurrence som den her til verdensmesterskab.
Der vil vi helt sikkert henne, når vi kommer til det sidste dødløft. Se konkurrencen afgjort på måske 2,5 kilo forskel, 5 kilo måske. Så det gælder virkelig om at få så meget med, som man overhovedet kan. Så er det Oleksiy Okochny. Det er 245 kilo, vi snakker om. Den er godkendt. Jeg synes, han er en flot atlet. Next we have Ivailo Klitschko from Bulgaria. Ivailo is after 250 kilos on the bar. Maxim Barakatov and Dominik Tokana, please stand by. Ja, flot løft. Og en subtotal på 620. Ja. Og det bringer ham forløbig på en 6. plads. Han knager lidt, vores bulgarske venner. Ja, han virker ikke helt lykkelig. Det gør han ikke, Christoph. Men han rejste, hvor han faldt. Det kan han godt være lykkelig over det der. Det var flot løft. Ja, flot løft. Og der er flere kilo i ham, det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Og nu nærmer de sig jo altså med raske skridt verdensrekord. Det gør de, ja. Det gør de. Det gør de. Næste løft her, vi skal se Barakatov fra Rusland af, der han altså, hvis han får hans 255 kilo, så er vi kun 8 kilo fra verdensrekorden. Og det er samtidig også forsøg på at lave en europarekord her. Så vi er altså deroppe, hvor det virkelig, hvor drengene bliver sorteret fra. Det er kun mændene, der er tilbage. Maxim Barakatov, 255 kilo. Og der er masser af opbakning fra hallen. Start! Er der en verdensrekord i ham, Jøsta? Ja, det er der. Jeg tror det. Ja, det er der. Jeg tror, der ligger en verdensrekord der og venter. Der var i hvert fald en europarekord der. Den havde han da slet ingen problemer med, så det skulle ikke undre mig, om han springer 10 kilo igen og så forsøger på en verdensrekord. Dominik is after 205 kilos on the bar. Og en subtotal på 610. Og en placering som nummer 3. Så skal vi til at gøre klar til at komme i gang med 3. runde. Hvordan er det med det ekstra forsøg, verdensrekordforsøget? Hvad siger reglerne? Reglerne siger, at man skal have, hvis man vil have et ekstra forsøg, så skal man have et godkendt 3. forsøg. Så det vil, og yderligere så skal man være inden for 20 kilo af verdensrekorden. Og hvis de 2 ting er opfyldt, så kan man blive tildelt et 4. forsøg på at lave en ny verdensrekord. Men det ser man faktisk utrolig sjældent her til verdensmesterskaberne, fordi at de brænder simpelthen så meget krudt af de 3 løft, de har, at der er ikke til et 4. forsøg, så... Ja, det så også flot ud. Godkendt. Alle 3 domme stemmer også. Nej, og plus mere også, at hvis man kan sætte verdensrekorden inden for de 3 forsøg, så har man jo altså også de kilo med, der tæller sammenlagt, når man kommer hen i den anden ende. Hvis man er ude at tale 4. forsøg, så tæller det ikke med. Hvis man for eksempel løfter 5 kilo mere i sit 4. forsøg, når man går i 3. forsøg, så tæller det ikke med det sammenlagte resultat. Så det er klart, at
her bliver virkelig regnet og gangen og divideret med, at man skal have så meget med som overhovedet muligt. Nick Tulutki. Han får virkelig mental guidance af træneren. For that signal. There you go. Hold the air in tight. There you go. Stop. Tight. Tight, tight, tight. Press. You got it. You got it. You got it. Ja, han har slåsset med dem hver gang, men han har fået dem op alligevel. Ja. Og her er der også 3 godkendte. Man kan også se med ham, han springer kun 2,5 kilo fra hans anden forsøg til hans tredje forsøg. Og det er igen det der med, at man skraber simpelthen så mange kilo sammen, for at det, jamen, det kan nemt meget vel være de 2,5 kilo, man taber eller vinder på i den sidste ende. The ball is loaded. Steve McKenzie from Canada, 207.5 kilos. Steve McKenzie, 207,5. Start! Og godkendt. Det var så også hans maksimum. Der var ikke meget mere i ham heller. Man må sige, at de ligger meget, meget tæt på den maksimale vægt. Er det ligesom i boksning? Hvis de vejer for meget, får de så lov til at nå at tage sig på et stykke tid, eller er de ude af konkurrencen? Nej, de har 1,5 time til at opnå, i det her tilfælde, at komme ned under 100 kilo. Eller komme ned på 100 kilo, fordi man kan faktisk godt deltage, selvom man vejer 100,0. Det har de 1,5 time til. Og hvis de ikke når det inden for de 1,5 time, så er det altså over. Så er det slut. Så er det slut. Og det var der faktisk en af dem, der ikke nåede i dag, så... Han får sådan en chance i eftermiddag for at løfte i 110 kilo klassen. Eller i aften er det 110 kilo klassen går i gang her klokken 18:00. Start! Press! Squeeze it back! Back! 210 kilos. Andre Peters and Alexei Vishnitsky, please stand by. The bar is loaded for Jens Loden, Sweden. Jens needs visited the stadium competition and given all the support he can. Put their hands together. Come on! Nå, det her, det... Nu er det sandhedens time for vores svenske ven her, Jens Flod. Han har ikke fået nogen af de 2 første forsøg, og hvis han ikke får den her heller, så er han altså ude af konkurrencen. Så nu er der rigtig adrenalin på. Start! Der var han heldig. Fornemmer også lettelsen. Det er 3. gang, han forsøger på den samme vægt. Og de 2 første gange var den faktisk meget nem. Men den her gang så han ud som om, det er jo igen, som vi snakkede om før, Claus, det er jo mentalt, at man, når man kommer ind til det 3., man skal bruge 3 løft på at opnå den, man egentlig skulle have haft i sit første løft. Det er, så kan man godt gå lidt sukkerkål op i hovedet, og man tænker, nej, hvad er det her for noget? Hvad sker der? Her sker der 220 kilo Start! fra Andre Peters. Klarer han ikke. Desværre, nej. Og han døde på samme sted i sit andet forsøg. Jamen altså, der hvor han dør, det er, når man har den helt nede på brystet, der ligger dernede, så er det faktisk brystmusklen, man bruger til at skubbe den op med igen. Og lige deroppe, hvor de dør alle sammen, det er lige der, hvor brystmusklen, at man går over i at løfte den i armene i stedet for, hvor tricep, bagsiden af overarmen, den begynder at løfte. Og det er klart, at den der overgang der, den kan godt lige være, det skal man lige... Det er simpelthen lige skiftet muskelgruppe. Der skifter man lige muskelgruppen ind i det hele, ja.
Så hedder den 222,5 for Oleksiy Vuchnitsky. Det bliver også meget ret, når vi skal sige ham mere. Selvom han sikkert er en flink mand. Det var der ikke noget problem i, nej. Oleksiy Rokotsky and Ivailo Kristov, please stand by. And the bar is loaded for Orhan Bilican from Belgium, 232.5 kilos. Bilican Orhan 232,5. Startede altså på 215. Start! Den kommer også til at gå ondt, den der, Jøster. Ja. Det gik ikke. Det var også lige... Jamen, det er jo igen et tegn på, hvor tæt det er på, hvad de egentlig kan løfte. Altså, det er jo... Jamen... Et kilo måske. Hvis den er et kilo lettere, så har han fået den op. After the last lift, there will be a 10-minute recess. 10-minute recess. The bar is loaded for Oleksiy Rokotsky, 250 kilos. Interessant. 250 kilo skal vi ud på nu. Det er mange kilo, når man selv vejer, når man kun vejer lige knap 100. Ja, kun her 50 gram. 250 kilo, der sænker sig en andægtig stilhed her i Vejlecentret. Ja, det er stærkt. 3 godkendte, det er stærkt. Han virker utrolig målrettet, vores unge ven her. Det skal han også være i det her selskab. De er jo en 3-4 stykker, der ligger meget tæt. Så. Jeg synes, jeg har sagt det før, Jøster, hvis man kan sige elegant om de her drenge, så er han på en eller anden måde en elegant styrkeløfter. Han har god teknik, og han har meget. Ja. Og han er vel stadigvæk meget at lære endnu, trods alt, ikke? Jo. Nogle gode år nu. Ja. Meget stilren er han, altså. Der er slet ikke... Må det ikke, de skal holde Christoph indendør i aften, hvis han bliver verdensmester. Fordi altså løfter han nogle Intercity-tog ind i morgen. Det kan vi ikke have. Start! Han er stærk, ham der. 3 godkendte. 257,5 kilo. Han er altså også en potentiel verdensrekord. Maxim Barkatov from Russia will attempt to break the European record once again. He's out for 260 kilos on the bar. The bar is loaded for Maxim Barkatov from Russia. 260 kilo. Kun 3 kilo for verdensrekorden. Han har sat en ny Europa-rekord en gang. Gjorde han en sidste løft med 2,55. Nu besøger han så med 2,60. Maxim Barkatov, 260 kilo. Startede på 240. Og så bliver der meget stille. Start! Det er flot, hvad siger dommerne. Gisle Møller, 3 godkendte. Ny Europa-rekord. Han virker faktisk upåvirket. Fuldstændig. Og han beder om fjerde forsøg nu, så nu... Han bad om 4 forsøg. Ja, det gør han. Så nu kommer der et forsøg på ny verdensrekord. Han har så lige et par minutter her lige til at sunde sig i, inden han skal ind til det. Er det i princippet kun bedste mand, der kan bede om et ekstra forsøg, eller kan alle med et godkendt 3. forsøg? Ja, alle, der har godkendt 3 forsøg, og inden for de der 20 kilo fra Europa Cup, eller verdensrekord, ja, det kan det gøre.
Så der er jo rent faktisk... er der ikke 3 mænd her, okay? Vi har jo 3 potentielle verdensrekorder. Men jeg er ikke opmærksom på, om de andre har bedt om et 4. forsøg også. Det tror jeg ikke, de har. Jeg tror kun, det er... Bakatov. Bakatov her, ja. Nu kan vi høre, at han har bedt om at få 265 kilo på. Og det er nu? Ja, det er nu. Det er lige, han har lige 2 minutter til at sunde sig i, og så skal han på. Det er altså, han kunne godt vælge at gå ind og sige, at han kun ville forøge hans forsøg med et halvt kilo, altså 263,5 kilo, men han er en rigtig sportsmand, han går og siger, nej. Vi går efter 5 kilo mere, ikke det der pjatværk med 1,5 kilo. Eller. Så det er faktisk... Der går han så. En ensom atlet i Vejlecentret, kommet hele vejen fra Rusland. Han er nok kommet hele vejen fra Sibirien af. Men der fyrer jo rundt med tanker op i hovedet på en, når man står i den situation, at man skal virkelig have sig selv cyklet op til at gå ind og sige, jeg har faktisk lavet 3 rigtig, rigtig gode forsøg i bænkpres. Og nu går jeg altså lige ind og tager nummer 4 også. Der skal virkelig mental styrke til. Han står derude nu og snakker med gaffeltrucken. Og der er jo sådan set, de har nok noget at snakke om, de to, fordi de er jo i samme branche, kan man sige. De er nok cirka lige stærke. Det er sindssygt mange kilo, det er det. Det er helt vildt. Måske flytter de sammen. En spændende romance i Vejle. Nu skal han ind og sætte verdensrekord. Det vil være et meget, meget smukt punktum for bænkpres-konkurrencen med en verdensrekord. Og ikke bare en verdensrekord, der er slået, men som er markant slået. Jeg kan i hvert fald ikke tænke mig en bedre ende på bænkpres-konkurrencen her. Og det får vi så at vide lige straks. Nu er stangen blevet meldt klar til ham. Det eneste, der skal være klar, det er vores russiske ven her, Maxim Bakatov. Er han også under 1-minuts-reglen i et verdensrekordforsøg? Ja, det er han. The existing world record, not the European record, which he already holds. The current record is held by Anthony Staparot from... Så mangler vi bare hovedpersonen Maxim Bakatov. Ja. Fordi nu har stangen jo stået klar et stykke tid efterhånden. Som jeg sagde, så er der, når han selv er den sidste løfter i konkurrencen, og han så skal have et rekordforsøg, så får han lige et par minutter ekstra til lige at få vejret og gøre sig klar og sådan noget. Han står og rokker med derude bagved. Jeg tror, han er ved at være klar. Han kører, typisk så kører man den der film med ind i hovedet, hvordan man tænker, nu går jeg ud, og så lægger jeg mig ned, og så tager jeg den ud på strakte arme. Og så kan jeg mærke, at jeg har den nu. Nu skal han bare være der. Okay. Og nu kan vi se på skærmen, at han har bedt om 263,5. Han fik lidt kolde fødder. Jeg var lige hurtigt nok udført, så jeg synes, jeg hørte, at hans træner han råbte 265. Ej, det er meget. Det er rigtig meget. Ja, han ser jo afslappet ud. På sin vis. Ja. Yeah. ...263,5 kilo. De ligger der, mine damer og herrer. Det er et verdensrekordforsøg i Vejlecentret. Verdensmesterskaberne i powerlifting eller styrkeløft. Så skal det hele lige sættes på plads. Så får han nogen på bæret. Ja, det kan jo godt se lidt mærkeligt ud, men det er jo lidt igen der med at få sig cyklet op til det, ikke? Og få adrenalinen helt ud i fingrene, ikke? Fordi der skal virkelig klemmes med alt, man har lært. Det siger jo sig selv, det er et verdensrekordforsøg. Der er aldrig nogen i verden, der har løftet noget i den her vægtklasse, der var tungere, vel? Så der skal virkelig... Og folk stemmer sammen foran punktet, og der er faktisk et
meget massivt bifald for en efterhånden pænt besøgt hal hernede, og det bliver endnu mere pakket og endnu mere stemningsfuldt i morgen, når det hedder plus 125 kilo. Men lad os nu få den her verdensrekord. Ja, tak. Isnagagia, bliver der sagt. Den tager i venstre. Han henter den. Hvad siger dommerne? Nej, den er ikke godkendt. Han var ellers lige ved. Ja, det var meget tæt på. Det var meget tæt på. Hvad er det tekniske løfte, der sker? Jamen, det er, man kan se, når han vender den hernede nu. For det første, så har han ikke ret lang pause. Men nu tager han der i hans venstre arm. At nu får han ikke strukket begge arme lige hurtigt ud. At han så bliver han underkendt på, at han ikke har jævn udstrækning. På, er det simpelthen det, at vi ser, at han er naturlig højrehåndet? Altså, det er hans stærke arm, højrehånden? Ja. Ganske enkelt? Ja, ganske enkelt. Det er sådan, at man er faktisk stærkere i venstre hånd, når man er højrehånden. Så er man faktisk stærkere i sin venstre hånd. Men venstre hånd, den går også hurtigere tør, fordi vi er vant til at bruge højre hånd hele tiden. Så højre hånd, den kan lave den samme bevægelse mange flere gange end ens venstre hånd. Så derfor, man ser tit, at så dør man i venstre hånd, fordi at man ikke er vant til at bruge den så meget, som man bruger højre hånd. Men hvis der kun har været et løft, så har han faktisk været stærkere i venstre end. Jøster, fortæl noget, fordi nu skal jeg lige bytte lidt rundt på teknikken. Vi skal nemlig møde vores 2 danske løftere, så du kan da lige måske summere stillingen op, mens jeg lige laver et teknisk forvandlingsnummer. Det kan jeg lynhurtigt gøre da. Det er jo sådan, at vores ukrainske ven, med det meget svære navn at udtale, Vesnytski, Oleksij Vesnytski, han fører. Nej, det gør han i hvert fald ikke. Det er noget slud, jeg siger. Det er det, der står på min skærm her, men det passer ikke. Det er sådan, at vores bulgarske ven, Ivalor Kristov, fører med 632,5 kilo sammenlagt. Foran ukraineren Rodo Kokhy med 625 kilo, og så er det russeren, som vi lige så forsøge her på en verdensrekord i bænkpres, Barkatov, der ligger på 3. pladsen med 615 kilo. Altså, det er også kun 17,5 kilo, der skiller de første 3 ad, så der er ikke noget, der er afgjort endnu. Og Ukraine på 4. pladsen, Vesnytski, som jeg kom til at udnævne som etter før, han ligger på 4. pladsen med 610 kilo. Så mellem de 4 først, der er der faktisk kun 22,5 kilo, og det er ingenting. Det kan man nemt nå at indhente i. Du var på podiet tidligere i dag. Hvordan forløb det for jer? Det gik ikke så godt for os, fordi vi desværre bommede ud, og ja, der er ikke så meget at sige. Det var spænding, det var et stort stævne, og så det første forsøg, det blev altid sådan, man er nervøs, når man går ind, og så jeg følte, at jeg havde styrken i dag, men jeg skulle lidt dybere, og det prøvede jeg så på de 2 næste løft, men det gik ikke helt, som jeg havde håbet på. Så. Som atlet er man vel nærmest skuffet efter 3 forsøg? Ja, man er skuffet, fordi det er min bedste side, det er de 2 næste øvelser, der kommer, og det havde jeg haft stor fremgang her med træning op til. Så jeg håbede på, at jeg gik videre gennem den første disciplin, men sådan skulle det ikke være i dag, men vi fortsætter. Jeg ved ikke, om vi kan kalde dit forsøg frem, men vi kan prøve at se over på skærmen måske. Jeg er ikke klar over, om vi har mulighed for at kalde det frem, men hvor føler du selv, det kikser henad? Jamen, det føler jeg, at udstyret det strammer en nede i bunden, og så har jeg svært ved at få taget luft ind og kommer godt ud med den og står stabilt. Og det øjeblik er fra startsignal, så prøver jeg så at komme ned, men jeg kører lidt for langsomt, fordi jeg er nervøs. Kører for langsomt ned, og det gør så, at jeg ikke kommer helt i dybden. Og så skal man arbejde for meget med den, men det er marginalerne, der bare ikke er på min side i dag. Når nu man ser sig selv i de her billeder, de er jo meget sjove, kan man sige. Hvad tænker man egentlig så? Ja, man tænker jo nok, at man måske skulle... man er ikke særlig køn, det er man ikke, men det hele bliver blæst op, og ja, man må bare lade være med at se sig på fjernsynet, når man løfter, kan jeg sige. Der er ikke så meget... så... Hvor lang tid har du trænet for at kunne blive en atlet, som kan være med på verdensplan? Det kan man jo, når man er så VM. Ja, altså jeg har trænet i cirka 15-16 år, og har blevet ved og troet på, at det nok skulle lykkes, selvom der er lang vej op til
til toppen, men vi bliver ved, og vi har fået nogle gode landstræner her, så det skal nok lykkes, at vi nærmer os, men det er svært. Der er lang vej. Har det givet dig et knæk i forhold til at fortsætte med... Har du mistet noget moral i forhold til, at du ikke fik godkendt noget? Nej, det synes jeg ikke. Altså, man må blive ved, og man ved, der er højt op, og så der er kun én ting, der er at bide batterne sammen, og så gå hjem og træne videre, og tro lidt på det, og køre lidt videre på teknikken, fordi styrken er der. Man skal bare have det sidste med. Så knækker er vi ikke. Vi fortsætter. Du var også med. Hvordan har du det med din indsats i dag? Ja, selvfølgelig skuffet. Altså. Man har trænet igennem længere tid for at lave et godt resultat, og det er en kanon chance at få lov til at komme med her. Altså, jeg kom med på et afbud, og var utrolig lykkelig over overhovedet at komme med til så stort stævne her. Det er et fantastisk stævne. Man ser alle de store stjerner fra udlandet og sådan noget, så det er selvfølgelig fantastisk. Og det er svært at sluge, at man så går ind og bommer i det første forsøg, man egentlig har. Ikke? Man har 3 forsøg til at klare den første vægt på, og det er en vægt, som man normalt føler, man har fuld kontrol over. Men, det er også simpelthen? Ja, det er nerver også. Vi kan prøve at se dit forsøg heroppe. Hvad er det, der sker? Jeg ved det ikke. Altså, det er svært at beskrive, fordi det hele det går så fantastisk stærkt. Det er selvfølgelig med at få spændt godt op og få vejret ind, og så går det hele så stærkt, man kører ned, og jeg tager spændet i bunden. Jeg kollapser simpelthen, eller klapper sammen i bunden, og der kan jeg ikke holde den i ryggen længere. Hvordan er det som atlet at se? Nu vil lige se den verdensrekord på podiet deroppe. Er det motiverende, eller er det skræmmende? Det er helt sikkert motiverende. Det er på en måde også skræmmende. Man kan sige, at der er fantastisk langt deroppe, men det er jo det, der er fantastisk ved den her sport. Man kan blive ved med at rykke sine egne personlige grænser, og det er jo det, der gør, at man bliver ved, også efter sådan et dårligt resultat som i dag. Altså, det er bare på den igen. Nu er der kun lige 3 minutter, til de skal i gang deroppe igen. Hvem vinder, som du ser det nu, den her konkurrence? Ja, men de er begge to stærke i dødløft, så om det bliver den ene eller den anden, det er svært at sige. Det er hvem, der har trykket i dag, og så det må vi se. Men de er stærke, det er helt sikkert. Så vi må se, hvem der vinder. Jeg tror, det bliver russerne. Vi skal nemlig kigge på det, og tak fordi I ville være med. Held og lykke med det fremover. Ja, Jøster. Dine drenge der, kan man sige, de tog det jo pænt. Ja. Jamen, altså, som de begge to siger, det er jo utrolig skuffende, og at man ikke, når man nu står her har chancen, at man så dummer sig, laver en fjollet fejl, ikke også? Altså, hvis det har været et eller andet reelt, man kunne sige, så har det måske været lettere at sluge, ikke? Men de sagde jo også begge to, de havde enormt mange nerver. Her har vi nogle billeder fra runden før, hvor der altså blev sat en verdensrekord med 263,5 kilo. Nej, det blev der ikke. Han forsøgte på den. Han forsøgte selvfølgelig på at sætte den. Christoph her. Ja, altså, Christoph, ham må vi nok betegne som en outsider. Der er slet ingen tvivl om, at de 2 ukrainer her, de er kendte. Dem har vi set før jo flere gange, og der var ingen tvivl om, at de ville gøre sig op i toppen. Det var alle helt sikre på. Men at Bulgaren, han kan følge med der, det må sige at være en behagelig overraskelse, at der rent faktisk er nogen til at udfordre de der ukrainske kanoner der. Er det traditionelt Ukraine, som er de stærke løfter? Altså, det er i hvert fald øst for den tidligere, altså over i den tidligere østblok, at de stærke de er. Det er der slet ingen tvivl om. Vi kommer efter dem, det gør vi. Vi giver ikke op, vi giver ikke for tabt her. Også danskere og altså før Østlandene kom med, der var det jo sådan, at det var Skandinavien ude. Det ville jeg så godt, det ville jeg gerne lægge Danmark med i. Vi var ikke så gode dengang, men som vi er nu. Men der var det Skandinavien og USA og England og Frankrig, der ligesom var toneangivende i det her.
Og så kom alle østlandene med, og så gik det ligesom lidt over. Men altså, det er jo bare, sådan er det jo. Altså, det kan vi jo ikke gøre noget ved, og det er da helt okay. Altså, så det er jo bare op til os andre, og så må vi jo træne endnu mere og endnu hårdere, og så skal vi nok komme efter dem. Altså, vi kan sige, at de danskere, de er gået meget frem. De er gået meget frem de sidste 5-6 år. Vi har fået styr på med landstræner og nogle ordentlige faciliteter. Så vi er gået meget frem. At de andre så også er gået lidt frem, det er jo bare... Altså, vi er ikke så langt bagefter længere, som vi har været. Vi skal i gang med Jens Floth og det, der hedder dødløft. Det må du hellere forklare. Ja, det er sådan set den allernemmeste øvelse af de 3 øvelser, vi laver her, fordi man skal bare bukse ned og tage fat i stangen og så rette sig selv ud. Så skulle stangen jo gerne følge med op. Det er også en øvelse, som der er mange mennesker, der ikke ret godt kan lide, fordi den er sådan lidt kranagtig over det. Altså, der er jo ikke de store... Men altså, det kan man jo ikke tage fra dem, at det er usandsynligt mange kilo, de løfter, og det bliver rigtig, rigtig mange kommer op på her. Kommer op i nærheden af 400 kilo. Her var der 270. Håndstillingen. Er der frit valg, eller er det bare den måde, man holder den på? Der er frit valg på alle hylder. Det må man selv om. Grunden til, at de har den ene på den ene måde og den anden på den anden, det er sådan, at stangen ikke triller ud af fingrene på den. At så vil den trille den ene vej i den ene hånd, og den anden vej i den anden, og det går som kendt lige op. Så der er simpelthen ikke noget... De skal så rettes helt ud. Det hedder, at man skal stå i oprejst stilling med skuldrene tilbage og låst knæ og låst hofte. Og her var der i hvert fald ikke tilfredshed hos dommerne. Jamen, jeg synes heller ikke, han er rettet ud. Altså, han ser ud, som om han står og hænger med skuldrene, og også hans knæ der. Man kan tydeligt se, at de slet ikke er rettet ud og låst. Det kan man måske godt synes er lidt til noget pjat, at for dem, der ikke ved noget om det, men det er det ikke. Altså, man bliver jo nødt til at have nogle retningslinjer for det lige for alle, ikke? Og så siger man, at man skal have rettet knæ og hofter og skuldrene tilbage. Og først der er man rent faktisk færdig. Og lige meget hvad, så må der jo altså også ligge et voldsomt pres over lænden. Det gør der også, ja. Det er... Altså ideen i det er, at man går lidt ned i knæ også, og så får knæene til eller lårene, bruger benene og lårene til at løfte også med. Men det er jo typisk lige snart, vi begynder at blive lidt presset, sådan har vi det alle sammen, så hopper man jo over der, hvor gæret det er lavest, og så hænger den altså kun i ryggen. Just det er klart, at der er jo mange fordomme omkring sådan et styrkeløfterstævne. Der er mange, der vil sidde hjemme i stuen og snakke doping. Jeg skal ikke komme og klog på, om nogen er dopet eller ej, men hvordan har det været? Har der været taget nogle tests hernede? Har Antidoping Danmark været her? Ja, Antidoping Danmark har været her hele ugen, så der er ikke noget... De er hernede for at tage 40-50 test af de atleter, der er her. Og det gør man på den måde, altså det bestemmer de jo. Det er jo ikke os, der bestemmer, hvem der skal testes. De finder jo selv dem, de gerne vil teste, og så hælder de dem ud. Men altså med 40 test i 11 forskellige vægtklasser, så er der taget et pænt udsnit af dem, der har været. Og det er ydermere også sådan, at hvis man skal have godkendt en verdensrekord for eksempel, så skal man også dopingtestes inden for 24 timer. Så der er ikke, altså, jeg kan selvfølgelig ikke garantere for, at der ikke er nogen her, der er dopet. Men jeg kan i hvert fald garantere for, at vi gør alt, hvad vi kan overhovedet for at fange dem, der er det. André Peters her med 315 kilo. Det kunne måske godt virke som om, det var en disciplin, der lå lidt bedre til ham. Startede lidt hårdere ud. Er der en folkevandring af de her drenge over til de her såkaldte stærkmandskonkurrencer, vi kender? Nej, ikke dem her. Det er der ikke? Nej, det er der ikke. Overhovedet ikke. Der smutter selvfølgelig en gang imellem en år, men altså generelt set,
Så dem, der er her, det er nogle dybt seriøse atleter, der virkelig går op i deres sport, og har gjort det i mange år også. Og altså, det kunne de simpelthen ikke drømme om at skifte over til. Men man kunne godt forestille sig, at de kunne klare sig og gøre det pænt. Ja, det kunne man nok godt forestille sig. Men altså, det er jo igen også med det her, det er jo specialister, dem her. De er jo specialister i de 3 øvelser her, ikke? Og det kan da godt være, at de ikke er ret gode til ret meget andet end de her 3 øvelser, men dem er de dele med også gode til. For eksempel McKinsey, der klarede 3.15. Og så Nick Tulutki fra USA. Det vil høre, hvad træneren siger til ham den her gang. Down. 317,5, den er godkendt. Det er Sovnekøben, den by. Next lifter, Maxim Barkatov from Russia. Maxim is asking for 330 kilos on the bar. Alexei Lukachi and Sean Hagen, please stand by. Så er det Maxim Barkatov med 330 kilo. Er der noget hjælp at hente her i form af dragten? Ja, det er der lidt. Altså, igen det samme system med, at den er syg af elastik. Og den vil jo gøre, at altså, den forsøger at få den person, der er inde i den, til at være udstrakt. Så det er klart, at der får man lidt hjælp. Men altså, det er måske 5-10 kilo, det hjælper. Altså for dem er det jo en verden til forskel, ikke også? Men der er jo ingen tvivl om, at de er vildt stærke alligevel, og de vil... Men for dem betyder det jo uendelig meget, at de kan få 5 eller 10 kilo mere ud af det. Og her var der også for Alexei Lukachi 330 kilo. 332.5 kilos on the bar. Alexei Vishnitsky and Orhan Bilichan, please stand by. The ball is loaded for Sean Hagen from USA. 332.5 kilos. Shark Hagen 332,5. Det kan man så også se på hans startvægt her, at han også er dødløftsspecialist. Normalvis vil det være sådan, at man rent faktisk er stærkere i benbøjning og squat. At man rent faktisk er stærkere der, end man er i dødløft. Man kan se her på amerikaneren, at han starter altså 17,5 kilo tungere her, end han sluttede i ben. Så det betyder, at han er specialist. Orhan Bilichan and Jens Flod, please stand by. The ball is loaded for Alexei Vishnitsky from Ukraine. 370 kilos on the bar. 370 kilo, det er altså meget. Hvor skal vi hen af for at nærme os en verdensrekord? Ja, vi er 20 kilo fra her i hans åbningsforsøg. 390, altså verdensrekord. 370 på stangen. Det ser interessant ud. Ikke godkendt. Nej, det er fordi, lige det han kommer op med den, der laver han ligesom en forovergående bevægelse igen. Du ser det her i slow. Så ligesom om, ja, tager den lidt. Så taber han lige stangen lidt igen, og det står der reglerne. Altså, når den er sat i gang på gulvet, så må han kun gå opad.
Han må godt gå i stå. Se der kan man se, Ja. ligesom går lidt ned igen. Altså, han er jo slet ikke en problem med at løfte den overhovedet. Så 370 kilo, det. Hvis han startforsøg, så ligger han ude 20 kilo under verdensrekorden. Nu er han faktisk berettiget til at få et fjerde forsøg. Så han er bare for at godkende den stræde. Det er vildt. Der er lidt færre kilo på her. Ja, nu er vi jo startet forfra igen på anden forsøgene. 270. Jens has asked for 285 kilos on the bar. And Viola Christoph, please stand by. The bar is loaded for Jens Roth from Sweden, 285 kilos. Så skal vi have fat i Jens Flot. Igen fra Sverige. Og han har 285 kilo på. Det ser jo nemt ud. Next lifter from Germany, Dominik Tobias. Dominik has asked for 305 kilos on the bar. Ivailo Krzysztof and Andrei Peters, please stand by. And the bar is loaded for Dominik Tobias from Germany, 305 kilos. Dominik Topinar forsøger sig på 305 kilo. Og så prøver han en gang at lægge mærke til, vi har jo en af vores meget udmærkede fotografer, der står oppe på podiet. Og når Dominik Topinar, han smider den der ned igen, så kan man godt se, at han får en rystetur derop. Den rammer han. Nu kommer der nogle stykker i løbet af dagen. Dominik Topinar, han hænger noget meget godt på. Jeg synes ellers, den knev lidt med ham i starten i hans squat, men han arbejder så noget fint med i konkurrencen. Ja. Sådan ganske diskret. Ja. And the bar is loaded for Ivailo Krzysztof. Christoph. Jeg håber, du får den godkendt. Det gjorde han. Alle tre dommer får bare med sig. En herlig fighter er ham, Christoph. Next lifter, Andrei Peters from France. Andrei has asked for 330. Det må man sige. Han slås med det. Ja. Han er altså ikke kommet til Vejle bare for feriens skyld. Steve McKenzie, please stand by. Og hver en fiber i kroppen er også spændt. For Andrei Peters from France. 332.5 kilos. Ja, det er et vildt stykke. Det duer. André Peters ude i 332,5. Next lifter from USA, Nick Tyler. Nick has asked for 335 kilos on the bar. Steve McKenzie, Alexei Volkovsky, please stand by. And the bar is loaded for Nick Tyler from USA. Come on. 335, startede på 317,5. Godkendt.
Ja, for at sætte tingene lidt i relief, så den danske rekord på 310 kilo. Alexei Lukashin and Maxim Barkatov, please stand by. The bar is loaded. Steve McKenzie from Canada, 335 kilos. Vi ser noget gaffatape dernede, eller hvad det er? Det er voksne mænds svar på hæfteplaster. Man sætter simpelthen gaffatape på. Ja. Det er som du kan se, så trækker de den jo op af skinnebenene. Og det er klart, den er meget ru, sådan en stang. Meget ru, for man kan holde fast i den med hænderne. Og den river meget let hul. Og det er den bedste måde at løfte på, det er, man kan også se på ham her, ikke? Prøv at se, hvordan han skubber skinnet op af... Det gør bare ondt. Men ham, der var der før, han har så altså valgt at løse på den måde, han satte gaffa hen. Ja, det er nogle hårde drenge. De taler sit eget sprog. De har ikke en faldkasse med en rulle gaffatape. Det der så også ret ubesværet ud, og dommerne siger også 3-0. Bare han ser ud, som om man har givet for tabt. Det kan jeg ikke rigtig forstå. Plejer de ikke at gøre sådan nogen. Han ligger i øjeblikket kun på anden plads. Så er det igen Maxim Barkatov. Ja, han skulle snart have fundet et eller andet frem, for han ligger jo lige uden for medaljerækken. Han ligger faktisk på den 4. plads. Så hvis han skal op og blande sig, så skal han snart til i gang. Godkendt. Det var der ingen dårlig med. Det er faktisk sådan, at når vi er færdige med anden forsøgene her, og de går over til deres tredje forsøg, så må de ændre ifølge det, de har opgivet. Så starter der jo et taktisk spil med hvilken træner, der tør at vente længst tid, og hvem der tør. Og man må ændre sit tredje forsøg 2 gange. Men den, der åbner ballet, han skal jo selvfølgelig også give op først. Så det er sådan meget taktisk spil med, at nu tør vi godt at sige, at vi skal øge vægten. Fordi så øger de andre jo selvfølgelig også. Det følger de jo efter. Og hvor meget tør man at øge. Han har meget godt fat i det. Ja, flot løft der. Charger Hagen, 352,5. Der banker vi altså. 370 kilo på nu. Ja. For Vucinic, det var ham, der jo fik det underkendt, men som kilomæssigt så ud til at have meget godt styr på det. Det lyder i hvert fald, eller lader ikke som om, at han mangler styrken til at kløfte den. Det var ham, der var lidt uheldig lige, at den sank lidt, da han var på vej op. Men så må ikke han får ramt på den her. Ellers har han et problem i hvert fald. Oleksiy Vucinic, 370 kilo, 20 fra verdensrekorden. Og før der løftede han den flot, men så sank han lidt ned. Lad os se. Ingen problemer overhovedet. Og her bør der altså ikke være skygge af tvivl, og den er også godkendt. Og også en sammenbidt mand. Ja, det var hans første plads samlet. Han gik efter her. Det er jo helt fantastisk, at han fører med 980 kilo sammenlagt. Det er 20 kilo fra et tons på 3 løft. Det er vildt. Hvis han opnår tonset, så laver han faktisk 10 gange hans egen kropsvægt på de her tre løft. Det er rigtig meget. Verdensrekorden sammenlagt er 1035 kilo.
Og det når han nok ikke op på. Eller det når han ikke op på, men det er ikke ret tit. Det er ikke ret tit, at der er nogen i det hele taget, der har lavet over 1000 kilo sammenlagt i 100 kilo klassen, så det er jo en utrolig præstation i sig selv. Tredje runde. Billy Can 280 kilo. Down. Good lift by Orban. 2-1. Next lifter from Sweden, Jens Lund. This is Jens' 9 attempt. Men Billy Can her, han ligger og roer lidt rundt ned i midten af feltet. Kan ikke rigtig hverken op eller ned, så han har jo noget med 40 kilo op til det. Han ligger på en 8. plads, og han har 40 kilo op til ham, ligger på 7. plads, og det bliver nok. Eller det er jo for sent for ham nu, det går han jo kende alligevel. Så skal Jens Floth ud og prøve på 300 kilo. Og hvordan kan han klare sig med et godkendt løft? Ja, så vil han hoppe. Nu vil han hoppe på plads op, ikke? Men det er klart, at alle de andre, de forsøger jo også på at komme. Jeg er spændt på, hvad de siger til den. Ja. Godkendt. Ja. Det var en helt anden anderledes måde at gribe det an på. Han angreb simpelthen stangen og spekulerede ikke så meget over det. Nej. Der er vel heller ikke så meget at spekulere over. Den skulle bare den vej der. Ja. Skulle han nok, den attitude, den skulle han nok have begyndt med helt fra begyndelsen, da han løftede, så han ikke ligger der rodet rundt dernede på 11. pladsen. Dominic Tobinard. Se om han startede måske lidt for lavt. Dominic Tobinard. Ingen problemer. Det var godt kæmpe, det i hvert fald. Next from Bulgaria, Ivailo Klitschko. Ivailo has asked for 332.5 kilos on the bar. Nu skal vi til. Nu begynder det at blive spændende og interessant det her, for nu kommer Kristof fra Bulgarien af, vores ven, vores holdende ven her, og han ligger jo rent faktisk på en 4. plads nu, med kun 5 kilo op til bronzemedaljen, og faktisk kun 7,5 kilo op til sølvmedaljen. Så der er ingen tvivl om, at han vil gøre alt, hvad der står i hans magt for det her. Og han har lige nøjagtigt forøget vægten fra hans anden forsøg til den tredje forsøg her med 7,5 kilo. Så hvis han får den her, så tror jeg, han faktisk godt på en sølvmedaljeplads. Ham kan vi godt lide. Ja, han er en af vores. Ja. Sikke en fighter. Ja. Ham der, sikke en fighter. Og den bliver godkendt. Ja. Og så rykker han op på en sølvmedalje. Prøv lige at se der. Der dør han første gang. Der er en stendød. Han er fuldstændig væk fra virkeligheden. Og så finder han det frem igen. Det er ufatteligt. Ja. Det er dejligt. Ej, hvor er det smukt. Og grusomt. Alt efter temperament. Men det er dog en atlet, der slås. Ja. Og det er altså lige nøjagtigt sådan noget som det der. Det er jo derfor, vi godt kan lide den her sport, ikke? Altså, det er jo... Der bliver drengene skilt fra mændene. Ja, det er Steve McKenzie. Den får han svært ved. Ja, det var 2. Ja, den var for 2. Nick Tarlotki står klar derude, men lad os lige se, hvad der går galt for Steve McKenzie. Ja, der vil ganske enkelt, den er for tung. Den er bare for tung. Men som sagt, det er også fordi, her kæmper de jo virkelig om placeringer. Nu er det jo sidste chance for at gøre noget som helst ved det. Og det er klart, at når så det der taktiske spil, det starter, ikke, jamen, så kan man måske græbe lidt af situationen. Og så få meldt for meget på, ikke? Ja, nu sker der også noget taktisk, fordi nu er der så en, der har meldt til, og så har de øget lidt, så nu skal de lige ud igen og have sat nogle flere kilo på.
Next lifter is Nick Tylotky, 345. Ja, det er Nick Tylotky, der har sat flere kilo på. Ja. Due to a last minute change. The bar is loaded for Nick Tylotky from USA. Han kommer altså på podiet nu, Nick Tylotky, på 345 kilo. Det kan han ikke. Det tror jeg ikke, han kan, Justin. Nej. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, det tror jeg desværre heller ikke for ham, at han kan. Han prøver med det her løft sig på at sikre sig bagfra, at han ligger i øjeblikket på 5. pladsen, at de gutter, der ligger lige bagved ham, at de ikke kommer og overhaler ham. Han havde problemer på 3.35, han kan ikke 3.45. Nej, det kan han ikke. Nej. Han gjorde forsøget, han gik for at vinde. Det synes jeg er prisværdigt. Jamen, som du selv siger, Claus, så han havde problemer på 3.35, så der var ingen tvivl om, at det kunne være, at han skulle tage et stykke nyt gaffa på, så havde det hjulpet. Så nærmer vi os. Ja. Vi nærmer os alvorligt. Vi skal lige have Andre Peters. Hvad satser han med? Satser med 3.45. 3.45, ja. 3.32. Og han går fra 3.32,5 til 3.45. Det er også voldsomt. Og hvis han har fået den der, så var han gået op på 5. pladsen i stedet for. Men det er vel også i de her sats, at skaderne trods alt kan komme, ikke? Jo, selvfølgelig. Selvfølgelig er det er klart. Altså som enhver ved, så begynder man jo at snyde lige så snart man ikke kan løfte på den rigtige måde. Så går man over til nødplanen her. Nu skal vi bare se, om vi kan løfte i det hele taget. Og så er det kan gå lidt ud over ryggen. Og, ja, det er egentlig forbavsende så få skader, der er i den her sport, når man tager i betragtning af, hvor mange kilo man egentlig løfter. Bakatov, Maxim Bakatov. Ja, han løfter for at sikre sig, at han får bronzemedaljen. Han ligger på pladsen nu, men det er klart, at de par løfter, vi mangler, de kan godt true ham der. Ja, den er der. Og hvad siger dommerne? Pænt tak, Bukker. Godkendt. Next lifter. Nu mangler vi kun 3 løfter, så er det over. Again, we have last minute changes. Hvem tror du på nu? Jeg tror ikke, vores ukrainske ven, Vysnytski, han smiger den væk. Det tror jeg ikke. Han er også kun gået på 380, kun. Ja, i gåsøjne. Kun gået på 380 dødløfter. Det er nok for... Han vil ikke risikere at smide det væk. Tak skal der have, så får nogen på nøden og råber og skriger. Den får han ikke, Køster. Nej, det gør han ikke. Der var han helt ude over kanten der. Jeg tror faktisk, han var så cyklet op, så han glemte at fokusere. Ja. Jeg skal ikke køre hjem om det. Det går altså ikke. Der kan man virkelig se, hvor langt man kan presse et menneske ud. Der er også spændt for. Jack Hagan, 3.55. Udover den samlede guldmedalje, guld, sølv og bronze, så kæmper vi også om disciplinmedaljer. Altså man kan få guld, sølv og bronze i dødløfter også i de 2 andre. Klart, hvis man nu ikke kan få en rigtig medalje med hjem, så kom hjem med en disciplinmedalje, det er jo også noget. Nej, det kan han ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Men det var tæt på. Ja, der tror jeg nok, vi kan se, hvad det handler om. Ja. Det er Gaffa, der ganske enkelt bliver flået. Så slutter vi lige af med en sidste løft. Forsøg på 390,5 kilo. Er det en verdensrekordforsøg? Jeg tror, det er et europarekord. Nej, det er verdensrekord. Det er verdensrekord, ja. Det er et verdensrekordforsøg. 390,5 kilo. Det ville da være smukt lige at slutte af med. Det kunne da være dejligt, ja.
gamle verdenskort. Den er fra 1993. Den er 10 år gammel. Jeg tror, han gør det, Øster. Det tror jeg også. Den måde, han klarede løftet før på. Han virker så fokuseret. Hvis han laver den her, så laver han også 1000 kilo sammenlagt. 390,5 kilo verdensrekordforsøg. Jeg tror på det, lad os se. Og da jeg sagde før, at han var gået på 380, det var for at sikre, at han blev nummer 1. Det behøver han ikke nu, fordi dem, der lå, de kan ikke nå at indhente ham alligevel. Så nu springer han så yderligere 10 kilo, eller 10,5 kilo mere, for så at prøve at se, om man kan lave en ny vand på. Og tænk på, i morgen, der kommer alle deres storebrødre, og vejer alle sammen over 125 kilo. Det bliver en festlig dag. Jeg håber, at dem, der har kigget med på det, får lyst til at kigge ind i morgen. Ja, ham der er størst af dem, der kommer i morgen, han vejer dobbelt så meget som en af dem her. I morgen vejer de dobbelte. Jeg tror på det, Øster. Ja. Lad os se. Nej, han smutter der. 390 kilo. Men han sikrede sig vel trods alt guldet. Han får guld, ja. Han får guldmedaljen. 980 kilo. Nummer 2 bliver så Bakatov på 965 eller noget. Var det 965, han stod på? 967,5. Og nummer 3 bliver Christoph fra Bulgarien med 965. Vulsnytsky, altså verdensmester, sølvmedalje til Bakatov, og så må det være Christoph fra Bulgarien, der får bronzemedaljen, og i morgen kommer de rigtig store drenge, plus 125 kilo. Vi glæder os på gensyn.